Hej, mit navn er Michael Mastrup, filialchef i Sydbank i Skjern. Jeg er i dag taget ud til Gospel Kids her i Skjern på den kristne friskole, hvor jeg er ude at besøge Mary og de friske unge mennesker bagved. Sydbankfonden har valgt at donere 20.000 til et nyt lydanlæg til dem, så de kan komme ud og optræde på gaden. Og det er derfor, vi er her i dag. Hvad har det gjort for jer, Mary, at få sådan en donation? Ja, det har været helt fantastisk, fordi før har vi ikke mikrofoner til, at vi kan høre børnene. Så nu har vi sådan nogle specielle mikrofoner, som opfanger alle. For til Gospel Kids er det ikke bare at synge, det er også bare at danse og bevæge sig. Og det er ikke så nemt, når man står med sådan en. Så vi har købt nogle kormikrofoner, og det er vi rigtig glade for. Og det kan forældrene også høre forskel, så det er dejligt. Og så får jeg også fået lov til at bruge den til de andre kor, jeg har i byen. Joyful Gospel Kor for eksempel bruger den. Og hvis det er andre, der har mulighed for at bruge det, så kan det også komme til mig, og så kan vi snakke om det. For det er bare for at få det brugt, og for at vi kan få musik ind i vores by. Ja. Lige præcis. Og hvordan er det? Er der noget med en Open by Night, hvor I skal synge til os? Ja. Gospel Kids skal optræde til Open by Night her den 3. juni. Og det bliver bare sjovt og ballader ud på gaden, og så alle kan komme og se, hvad vi er. For det er altid plads til flere i Gospel Kids. Så hvis du tænker, det vil jeg gerne prøve at være en del af, så skal bare komme til næste sæson, når vi starter efter sommerferien. Så alle velkommen. Tusind tak til Sydbank, at I har doneret penge, så vi kan få en rigtig god oplevelse med Gospel Kids.